Velkommen til min podcast Knudsen My Life, livet som selvstændig og familiefar. I min podcast vil jeg komme ind på det meste af det, som foregår i mit liv lige her og nu, både op- og nedture, samt helt almindelige hverdagsting. Jeg vil tale meget om det at være selvstændig og samtidig familiefar. Jeg håber, du kan bruge noget af det, og eventuelt reflektere over det i dit eget liv. Tak, fordi du lytter med. Velkommen til min første episode af min podcast, hvor jeg fortæller lidt om mig selv. Jeg hedder John Knudsen. Jeg er 44 år gammel, i hvert fald ifølge registreringsattesten, som man siger. Jeg bor og driver min virksomhed Knudsens Manpower ApS nær Glamsbjerg på Fyn. Jeg er opvokset og født i Odense i en familie med 4 børn, hvor jeg er den ældste af dem. Min far han har altid været selvstændig og driver en lille maskinstation, så det der med at være selvstændig, det ligger en lille smule i blodet. Min mor hun har været graver i en lille landsbykirke og samtidig hjulpet hjemme på gården med mange andre praktiske ting som madlavning og lidt regnskab osv. Det med at vokse op med en far, der er selvstændig, jamen det kommer jeg meget mere ind på i en anden episode. Jeg bor på et lille nedlagt landbrug, dog uden noget jord til, sammen med min kæreste og mine 2 mindste børn, Nikolaj og Lav, som er drenge, som virkelig er deres allerbedste alder lige nu. Den store drengende Nikolaj, han har for nylig fået konstateret epilepsi, og det vil jeg faktisk tale en del mere om i en helt anden episode. Hver 14. dag, der har jeg min datter Isabella, som bor ikke så langt fra os, sammen med sin mor. Det kommer jeg også en del mere ind på i en anden episode, da vi som forældre har faktisk haft en del udfordringer med den danske folkeskole. Men det skal jeg nok høre meget mere om. Udover det, så har jeg også en voksen søn, som jeg desværre ikke har set i mange år lige nu. Og det er et valg, han traf faktisk før han blev 18 år. Og det har jeg selvfølgelig respekteret, og det er sådan det er. Jeg håber selvfølgelig, at han på et eller andet tidspunkt kommer tilbage og siger hej far, så vi lige kan se, hvordan det går. I mit arbejdsliv, der har jeg primært arbejdet inden for entreprenørbranchen som maskinfører. Men nu over det, der har jeg også haft mit eget bilplejefirma, som jeg har arbejdet lidt med jernbanevedligeholdelse som driftschef. En rigtig, rigtig god tid i mit liv, vil jeg sige, som har givet mig en masse inspiration og en masse idéer til den måde, man kan drive virksomhed på. Jeg har også prøvet at gå ned med stress og bruge hele min opsparing på at komme igennem det. Det var en rigtig hård tid, vil jeg så sige. På det tidspunkt, der væltede hele verden simpelthen. Men det vil jeg også komme meget med ind i på en af de andre episoder. Og det her, det var en lille præsentation af, hvem jeg er. Tak fordi du lytter med. Jeg håber selvfølgelig, at du synes, det er spændende, og at du har lyst til at lytte med i min næste episode og høre lidt mere om, hvad for et liv jeg har, og ja, de op- og nedture, der nu er. Så vi ses.